FrontRead er et unikt online træningsforløb, der træner læsehastighed, tekstforståelse og hjælper dig med at udvikle læsestrategier. Det er en kombination af fysisk øjentræning, træning af hjernens mønstergenkendelse, nedsættelse af regressioner og en bevidstgørelse af læseprocessen. Alt sammen noget, der er med til at øge din læsehastighed og overordnet tekstforståelse. Ved at bruge FrontReads øvelser, arbejder du aktivt med at udvide din arbejdshukommelse og din spændvidde, og træner dine evner til at læse og forstå større helheder ad gangen. Bag udviklingen af websiden og appen ligger en stor viden omkring læsning og læring, med udgangspunkt i, hvilke færdigheder der stilles til læsning i dag. Før du går i gang med de individuelle opgaver for første gang, viser programmet en video, der forklarer opgaven, og hvilke specifikke metoder og teknikker du træner med. Det giver dig det forhåndskendskab, du behøver, og forbereder dig, inden du går i gang. Resultatet af træningen er, at du forstår og husker mere af det, du læser, at du bliver bedre til at sortere informationsstrømmen, og samtidig tilegner du dig nye og bedre læsestrategier, så du kommer mere effektivt gennem din faglige og skønlitterære læsning. Når du først har lært at bruge de nye teknikker, vil du opdage, at det bliver sjovere, hurtigere og lettere at læse på både papir og skærm. Og ved at gentage forløbet jævnligt, holder du kompetencerne ved lige og kan faktisk forbedre dig yderligere. Vi glæder os til at se jer til Lærfest i Aarhus på stand nummer 56. Der kan I komme og høre lidt mere om programmet, og så kan I få sådan nogle flotte gratis plakater her med hjem til skolen.